I dag skal vi lave en dejlig, lækker banan. Verdens bedste banan. VM-bananen med lidt mango og lidt papaya. Lidt chili, hvor det er råmarineret. Så skal vi lave lidt... kører vi det op på tallerkenen, og så kommer vi lidt sirup henover og griller bananen. Og så har vi verdens bedste dessert. Det vi gør, det er, at vi tager bananerne. Ganske almindelige bananer med skrald. Lægger på grillen. Og lader den blive helt mørk, ligesom når man har en banan, man har glemt, der ligger i frugtkurven derhjemme, som er helt sort. Blød og lækker. Og så er den sådan set færdig. Og det går de der 10-12 minutter. Så har vi en dejlig lækker banan. Når man griller, så minimum en time før tænder man op, så man er sikker på, at de grå over det hele. Det vil sige, så har du den optimale varme. Ja, så har vi vores mango papaya chili salsa. Små og fine tern af mango papaya, rød chili, vi har marineret med lidt rørsukker. Og det kan man sagtens lave dagen før, så hvis man skal have gæster, så kan man sagtens gøre det dagen før. Lav det hele dagen før. Du kan lave sirupen dagen før. Det eneste, du mangler, at du ikke kan lave, det er selvfølgelig bananen. Men ellers så kan du snitte det hele dagen før, det bliver det faktisk også bedre, efter jo mere smag trækker der i det. Så skal vi holde øje med bananerne. Jamen det der er vigtigt, når man vælger kul, det er, at man vælger nogen, når man kommer ned i supermarkedet. Altså dem der, man kan få en pose til 10 kroner eller 15 kroner i Netto. Jo, de er også fine nok, men de holder jo ikke så lang tid. Derfor er det vigtigt, når man kigger på grillkul, det er, at man finder nogen, hvor du har et højt kilojoule. Jo højere kilojoule der er i grillkullen, jo mere varme er der i den, jo længere tid kan de holde, og jo længere tid kan de brænde. Ja, bare ikke længe. Det perfekte grillvær, det er jo bare et spørgsmål om, at man står et sted, hvor der er tørt og der er læ. Altså, så kan man jo grille hvor som helst, anytime. Altså, synes jeg. Altså, er man først stor grillentusiast, så er de jo ligeglade med, hvor de griller hen, og hvad tid på år man griller. Så griller man jo hele året. Så er vores bananer ved at være, som de skal være. Få godt med farve, de er bløde. Og de er forhåbentlig varme indeni. Så er vores banan færdig. Dejlig blød. Det vi så gør, det er, at vi skærer lige stille her. Og nu går det stærkt. Fordi det her, det har jeg nok gjort 5.000 gange. Minimum. Sådan. Og så har vi vores Maya mango papaya chili salsa. Nu står vi ude i det frie i dag, men ellers så ville vi jo putte det op i et tårn, og så presse det, så det står fuldstændig skarpt og lige. Jeg synes ikke, når vi står herude i naturen, så gør det ikke noget, det er sådan mere rustikt. Det er så vores sirup, vi har her. Mango papaya chili salsa. Nu er den selvfølgelig stået lidt kold, så derfor er den lidt stiv i det, fordi den har stået i køleskab. Derfor virker den sådan meget grønnere. Det man gør, det er, at man kan selvfølgelig tage den op og lade den stå et par timer før, så bliver den helt fuldstændig glat i konsistensen. Så kommer vi lidt hen over bananen. Nu kan jeg ikke rigtig lave den. Sådan er verdens bedste banan. Og velbekomme.